Nietzsche siger, at der kommer tomrum. Vi er nødt til at udfylde tomrum ved at finde sammen omkring et nyt værdisæt, som kan være generelt gældende. Jeg kan se nogle sammenhæng med det, og så det, som mange snakker om, som de kalder for the singularity, altså den her fælles bevidsthed, som mange mener, at vi er på vej hen imod. Starten på det er det, vi har i dag, som er internettet, hvor vi er alle sammen forbundet. Med hinanden Hej Velkommen til og velkommen tilbage Også til mig selv Det er Lidt over to år siden at jeg har lagt videoer På min, på min YouTube kanal og på min Facebook side Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at Jeg kan mærke at jeg har bare behov nu for at begynde igen Og Den her gang bliver det en lille smule anderledes jeg er blevet ældre, jeg er blevet far, og jeg har gjort mig en masse tanker, og der er sket en hel masse i løbet af de sidste par år her. Jeg skal lukke min computer her, kan jeg fornemme, fordi ellers så sidder jeg og kigger på mig selv hele tiden, i stedet for at kigge på jer. Og det kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt om i den her video. Hvad er det, jeg gerne vil tale om? i mine videoer fremadrettet øh, og, og sådan uddybe en lille smule omkring hele den filosofi. Jeg vil ikke gå i. Jeg vil ikke fortælle øh, alt om, hvad der er sket de sidste par år her, fordi det er egentlig sådan en lille smule øh, irrelevant, øh, synes jeg. Det vigtige er, hvad der kommer til at ske fremadrettet herfra. Jeg arbejder stadigvæk i Saxis. Nu har vi også startet Capino. Øh, så nu har vi to virksomheder vi ligesom Capino øh, er ved at køre op øh, det er sådan meget startup-agtigt øh, øh, hvor det sådan skal bygges op fra bunden af og Saxis det kører øh, som det plejer eller hvad man skal sige øh, så, så, så det er sådan der hvor jeg er i dag og øh, ja, så er der jo corona jeg lige har tænkt, så lige nu der arbejder vi hjemmefra og øh, jeg har jo min datter Emma som er ved at blive kørt ind i vuggestue og sådan noget, så så det er sådan min situation ser ud lige nu. Det, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at begynde at snakke lidt om, det er, at øh, jeg har tidligere, i nogle af mine tidligere videoer, har jeg sådan ydret øh, mit mål med livet og sådan prøvet at forklare, hvordan jeg har bygget op sådan, her er mit øverste mål, som var at hjælpe andre mennesker med at udleve deres drømme, og hvordan alle de ting, jeg så gjorde til hverdag, hang sammen med det her mål. Øhm, og en af grundene til, at jeg, jeg ikke har lavet videoer i lang tid, er fordi, at jeg har sådan gået og øh, tænkt rigtig meget over, om det faktisk er mit mål. Er, der, er, altså, er det et mål, øh, som er mit, som er noget, jeg inderst inde synes er meget vigtigt, eller er det noget, jeg ligesom har taget på mig, øh, på grund af, at jeg har lyttet til en masse andre mennesker. Jeg har altid lyttet meget til... til øh, Anthony Robbins og Gary Vaynerchuk og Tom Bilyeu og alle sådan nogle øh, folk som ytrer sig omkring succes og det at opnå sine drømme og sådan noget. Og derfor havde jeg lige brug for at fjerne mig i et stykke tid og sådan omkonfigurere øh, mig selv og måske se finde ud af hvad, hvad fanden er det egentlig jeg gerne vil og hvad er det jeg går efter og, og når man jeg tror når man får børn så ændrer det også ens perspektiv på tingene sådan helt generelt øh, så det er ikke fordi, jeg har noget sådan færdigt defineret mål lige nu. Det er også en af tingene, jeg gerne vil snakke om. Det er, at jeg er et eller andet sted at holde op med at tro på, at du kan have et mål, som er det samme mål hele vejen igennem dit liv. jeg tror, det ændrer sig. Jeg tror, hvad man føler er mening med livet, det ændrer sig, som man bliver ældre og man lærer forskellige ting. Og det tror jeg er, er helt okay. Altså det, det er meningen, at, at så du har et mål, som du går efter, og så enten måske opnår du det mål, måske øh, finder du bare ud af, at det, det er måske ikke lige så vigtigt for dig længere, så nu er der nogle andre ting, du gerne vil. Øh, så, så det her, de her videoer, jeg gerne vil lægge ud, det bliver også. Det bliver ikke mig der sådan øh, stater, eller hvad man skal sige nogle ting. Øh, som jeg er sikker på, det bliver mere mig, som prøver at finde ud af nogle ting, og, og jeg tager så jer med i min overvejelse, jeg tænker, imens jeg snakker, kan man sige, jeg finder ud af ting, imens jeg optager de her videoer, fordi jeg prøver bare sådan at artikulere de tanker, jeg har omkring livet og verden, og jeg læser forskellige filosofer og ting og sager, og prøver at ligesom stykke ting sammen til et eller andet forståelse af, hvad, øh, hvad fanden det er vi skal gøre med den her øh, eksistens vi sidder i den her, Det her liv vi sidder med ikke? Så lige nu, det var jeg er lige nu Det er at øh, jeg, jeg lavede lige et opslag i går omkring Nietzsche Og hvordan Nietzsche Jeg læser Nietzsche lige i øjeblikket Hvordan Nietzsche øh, havde en filosofi der handler om at Han forudså sådan at når når kristendom, som ligesom dannede grundlaget for, for samfundets etik og moral og sådan adfærdsmønstre, og hvordan man skulle opføre sig og sådan noget, når det ligesom ikke længere var generelt accepteret som grundlaget for vores samfund, øh, så vil vi stå med en verden, hvor at der vil være krig mellem forskellige ideologier, for ligesom at finde en ny overordnet ideologi, overordnet struktur. Øh, der ud så han blandt andet, at øh, sådan noget som nihilisme ville vende meget frem, og det er noget, som jeg selv har været, og til en vis grad også stadig er tilhænger af, øh, den her filosofi omkring, at livet ikke... Altså der er ikke nogen mening, der er ikke nogen objektiv mening, der er ikke noget objektivt grundlag for sådan noget som moral, værdier, øh, samfundsorden... Øh, alting er ligegyldigt i det princippet, fordi øh, det er i hvert fald min, min teori er, øh, eller har været, øh, indtil at en sådan noget som Nietzsche her virkelig begyndte at udfordre mig på den her øh, filosofi, så var min teori, at vi mennesker på, på en lang nok tidslinje, øh, så tror jeg, at vi mennesker, vi kommer, på et tidspunkt vil der være et tidspunkt, hvor vi ikke længere eksisterer. Hvor jorden ikke længere eksisterer, hvor hele vores solsystem ikke længere eksisterer. Det kan også være på et tidspunkt, hvor universet ikke eksisterer. Altså, det, det vil i hvert fald ikke undre mig. Altså, alting i universet, så vidt vi ved, har en eller anden form for, for, for livstid? Øhm... Um, så det vil ikke undre mig, hvis universet i sig selv også har en eller anden form for, for livscyklus, som slutter på et eller andet tidspunkt. Og, og så kan man sige, når vi er over på den anden side af, at, at menneskerne ikke eksisterer længere, og jorden måske ikke engang eksisterer længere, og der ikke nødvendigvis er nogen til at, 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 som ved, at vi mennesker nogensinde har eksisteret, og alle de ting, som vi har skabt og vi har gjort i hele vores liv. Jamen så vil på det tidspunkt, vil alt hvad vi nogensinde har opnået og nogensinde har gjort, vil være ligegyldigt på det tidspunkt. Og derfor er alting ligegyldigt. Øh, derfor er man nødt til ligesom selv bare at finde ud af, hvad er meningen. Øh, det, det slår mig stadigvæk som en sådan fundamental sandhed, at på et eller andet tidspunkt, så er vi her ikke længere, og så vil alting have været ligegyldigt. Men, men det som er spørgsmålet, og som, som Nietzsche også sådan tager op, det er, er det en holdbar måde at ligesom gå til livet på? Eller er det i virkeligheden en, en hvis du bruger det som dit underliggende, øh, øh, som, som dit fundament for dit liv, kaster du så i virkeligheden ikke dig selv ud i. Øh, i angst og i øh, depression, og fordi alt er ligegyldigt. Og, og vi som mennesker har brug for mening og har brug for, at vi, vi stræber efter et eller andet øh, øh, højere mål, så vi er på vej hen mod et eller andet, vi kan se en progression hen imod et eller andet mål, som vi føler giver mening. Og derfor så er det fundamentalt set, øh, i forhold til hvordan vi fungerer rent psykisk, Øh, ikke nogen særlig god tilgang til livet og tænke, at alting er ligegyldigt. Det er sådan det, jeg er blevet udfordret på i forhold til min egen nihilisme. Og så har jeg jo tænkt, okay, det giver også mening. Det kan giver, jeg det giver også godt se, at det, øh, det, det tror jeg sådan set er rigtigt, at, at vi har brug for mening, og vi har brug for at sætte os et eller andet form for mål, øh, som vi kan se os selv. Ikke at vi nogensinde måske nødvendigvis skal opnå det mål, men vi har brug for at se os selv rykke os hen imod en eller anden form for mål, som vi føler giver mening. Så der hvor jeg er lige nu, og grunden til at jeg også har et stort behov for at begynde at lægge de her videoer ud igen, det er... Nietzsche han siger så, der kommer et behov når, når Gud er død, som han siger, og kristendom ikke længere danner fundamentet for, hvad vi ser som moral og etik og adfærd og sådan nogle ting, så kommer der et stort behov for at udfylde det tomrum. Øh, og der vil så være forskellige ideologier, der dukker op. Øh, og fordi at vi mangler det her overordnede værdisæt, han snakker blandt andet om, øh, eller det er faktisk ikke Nietzsche selv, det, det er nogle andre blandt andet Jordan Peterson, som snakker om, hvordan kristendommen havde en struktur, som blandt andet gjorde, at magtfulde mennesker til en vis grad blev holdt i skak, fordi du altid havde den her overordnede magtfulde figur, som var Gud, som ligesom er øh, fænomenet magt i sig selv. Han udgør ligesom definitionen af, hvad magt er, og hvordan magt udøves, og alle, uanset hvor magtfulde de er, Øh, hvor højt op de er i deres magthierarki, så er de stadigvæk underlagt den her overordnede struktur, det her form for overjeje, som Freud kaldte, det, øh, som gør, at de ikke sådan bare ubegrænset kan udøve deres magt på hvilken som helst måde, de har lyst til. Og det, øh, det var sådan noget af det, som Nietzsche ligesom sagde, når Gud ikke længere er der, når Gud er død når kristendom ikke længere danner det her fundament for beslutninger om moral og etik, så står vi lige pludselig i en situation, hvor magtfulde mennesker også er Gud samtidig. De er deres måde at udøve magten på, bliver definitionen af, hvordan du udøver magt, fordi der ikke er nogen anden sådan abstrakt højere moral. Og det er sådan noget, som vi har set igennem historien i Hitler for eksempel, at Hitler jo blev sådan en gudelig figur, som kunne som, som, som bare øh, kunne udøve sin magt præcis som han havde lyst til øh, hvilket jo er forfærdeligt altså, og, og derfor må man sige at vi har som mennesker brug for en eller anden form for underliggende struktur en eller anden værdisæt som, som er gavnligt på lang sigt øh, for os, fordi det, det kunne vi jo se med sådan noget som nazismen at det var på ingen måde gavnligt for os mennesker på sigt Øhm, ikke engang på kort sigt på meget kort sigt øh, gjorde nazismen jo nogle gode ting for Tyskland, det, det skal vi slet ikke ind i <laughs> øh, det jeg bare gerne vil sige med det det er Nietzsche siger der kommer tomrum vi er nødt til at udfylde et tomrum ved at finde sammen omkring et nyt værdisæt, som kan være generelt gældende jeg kan se nogle sammenhæng med det, og så det, som mange snakker om, som de kalder for the singularity, altså den her fælles bevidsthed, som mange mener, at vi er på vej hen imod. Starten på det er det, vi har i dag, som er internettet, hvor vi er alle sammen forbundet med hinanden. Det er ligesom starten på at skabe en eller anden form for fælles bevidsthed. Der er også mange, der mener, at internettet i sidste ende, ved ende ud i det, som de kalder for the singularity, hvor vi alle sammen ligesom er en samlet bevidsthed, hvor at der er en direkte connection imellem vores hjerner, som hænger sammen via det, som i dag vi kalder for internettet. Øh, man kan sige, at det er jo allerede i gang med at ske i den forstand, at i dag, der har alle mulighed for ligesom at lægge deres tanker ud på internettet. Vi har altså mulighed for at uploade vores tanker vi har alle sammen mulighed for at filosofere og, og komme med vores ligesom, sandhed eller vores idé om hvordan verden og livet hænger sammen og, og sådan nogle ting som værdier og moral og etik og sådan nogle ting og lægge det ud på det her internet som, som på den måde ligesom bliver en eller anden form for for samlet øh, bevidsthed det er alle vores tanker som er uploadet et sted så internettet bliver ligesom sådan en samling af alle tanker som, som, som ikke som bliver tænkt i hele verden men som bliver lagt op i hvert fald alle som ytrer sig og så har jeg tænkt det kunne jeg rigtig godt tænke mig at være en del af jeg kunne rigtig godt tænke mig også at ytre mine tanker for jeg har rigtig mange tanker omkring livet og, og, og altså hvad er meningen med livet og verden og hvordan lever vi i den her verden, hvordan skal vi håndtere det her liv, som, som grundlæggende er øh, en lang øh, kamp, og er så fyldt med så meget smerte og, øh, øh, og lidelse. Hvordan skal vi øh, få en mening ud af det og, og, øh, og agere i det? Hvordan skal vi navigere i det her liv? som virker så meningsløst. Det er jo er flere filosoffer, der snakker om livets absurditet, ikke? Og, det, og det de mener, men det er jo, at, at det er så absurd, at vi som mennesker har så meget brug for en mening, når vi er i en verden, hvor der ikke er nogen mening rent objektivt set. Så vi, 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 vi spørger efter den her mening, vi søger den her mening i en verden, hvor den bare ikke findes, hvor der ikke kommer nogen svar til os. Vi spørger ud i mørket, og der kommer ingenting tilbage, og vi har kun os selv og ligesom øh, kigge indad øh, med at finde ud af, hvad synes vi meningen er. Og så kan vi ytre os omkring den mening, og så kan andre folk kommentere på det, og så i fællesskab kan vi måske prøve at finde en eller anden måde at navigere i det her liv på, som kan gøre, at det i hvert fald kan give mening i den tid, hvor vi er her. Så for mig lige nu, der er det det, der er mit mål med det her. Jeg har andre mål i livet, mindre mål, men sådan overordnet set, så tror jeg, at jeg har et mål om at bidrage til den her samling af tanker og filosofier og holdninger, som internettet nu engang er. Og, og ligesom samle et community af folk, som, som kan gøre det her i fællesskab. Som kan ytre deres. Jeg vil meget gerne høre jeres tanker jo også. Omkring de lidt større spørgsmål i livet. Øhm og så kan vi diskutere, og vi kan finde ud af, øh, hvordan vi skal forholde os til tingene. Fordi det tror jeg egentlig er noget af det mest meningsfulde, du kan foretage dig øh, i livet, er at, at prøve at, at finde den her, øh, det her samlede værdisæt, den her overordnede filosofi, som ligesom skal hjælpe os med at navigere øh, på en måde, som er holdbar nu og på lang sigt. Øh og som kan være med til at skabe en bedre verden for os selv og for vores børn og for deres børn øh, og så videre også selvom alt alt på et eller andet tidspunkt holder op med at eksistere så er det jo stadig federe for for Emma for eksempel for min datter at den verden hun lever i er bedre øh, end den var end den er nu øh, og, og at hendes børn lever i en endnu bedre verden og så videre og så videre det giver jo stadigvæk mening øh, for dem og dermed giver det jo også mening for mig og for os at prøve på at gøre tingene bedre. Øhm ja Så det er det. Nu tror jeg heller ikke, at jeg skal sige mere, så bliver den her video alt for lang. Men, øh, men det var bare lige sådan Det her var en forsmag på, hvordan min video kommer til at være fremadrettet. Hvis folk øh, øh, har lyst til at se det. Øh Ja, jeg kommer til at tømme mit hoved, og så kan vi diskutere lidt. Jeg vil meget gerne have kommentarer og beskeder osv., så så vi kan prøve at vende tingene. Som sagt, så er det ikke, jeg prøver ikke at ligesom bare øh, lægge nogle, nogle sandheder ud. Jeg prøver at sige, det her, det, det er sådan, jeg tænker omkring tingene lige nu. Øh, men jeg prøver hele tiden at udfordre min egen måde at tænke på, og jeg vil meget gerne udfordre os. Øh, og vil meget gerne udfordre andre må menneskers måde at tænke på også. Øh, så det er det. Så det er det, man kan se frem til, hvis man følger med her. Og øh, jeg glæder mig til det. Til at vi skal have nogle gode snakke om de lidt større spørgsmål i livet. Og øh, så må I bare have en fortsat pissegod dag derude. Vi ses.